kære ven, Munter. Munter er et magisk hus, som kan sende os ud på eventyr, og endda kan tage med på vores eventyr ved at forvandle sig til lige, hvad han vil. Nemlig! Hvis vi stævner ud på de syv have på et pirateventyr, kan jeg blive til et piratskib. Ohoj, matroser! Hvor ligger skatten skjult? Eller hvis I gerne vil til det vilde vesten. Goddag der, makker. Lad hesten stå og kom endelig indenfor i stuen. Se lige det her sted. Og se lige mig. Skovagtigt. Sejt. Se lige mig. Jeg er en robot. Anna-Sine. Det er en rustning. Du er en ridder. Du gør heroiske ting, som at hjælpe andre. Se lige mig! Jeg er et slot. Hvor er det pinligt. Jeg må have renset min voldgrav. Altså, jeg synes, du er så fin. Tak, fedtmule. Hør, venner. Majestic er et stort rige. Hvis I holder jer på vejen til Lykkeherred, er jeres dragfærd godt i gang. God opdagelsesrejse! Det er så her, vi alle sammen skriger, er det ikke? Vi kunne godt bruge Munter lige nu! Munter! Banke, banke på! Hvem er det? Vi har ikke tid til jokes! Hvem? Vi har ikke tid til jokes! Nu er jeg med! Achu! Munter, er du okay? Det tror jeg! Okay, men kan du få os væk herfra? Ja da! Hvad så med et sted med en måneskin? Måneskin? Ja, så gerne! Stjerner og sløjfer! Da jeg bad om måneskin, troede jeg ikke, at vi ville ende på månen! Jeg kan sige noget. For mig. De var bedre. Du har ret, Mickey. Måske er der noget galt med Munter. Ja. Jeg er bekymret. Hvor er Munter egentlig? Jeg er lige her. I har ret. Jeg er ikke okay. Okay. Er du okay, Anna-Sine? Jeg er lidt nervøs, men i det mindste er uniformen lilla. Min yndlingsfarve. Okay, venner. Lad os starte nedtællingen til afgang. Forrop dig. Jeg tør ikke kigge. 10, 9, 8, 7, 6... 5, 4, 3, 2, 1! Åh nej, det var forkert! Jeg mente... afgang! For rappen! Sikke en udsigt! Jeg kan se mit hus herfra. Og jeg kan se min hotdog herfra. Wow. Pølsen er lettet. Det glemte jeg at sige, fedtmule. Herude i rummet svæver alting. Jeg ser bare. Nu jæger han afsted igen. Det er sejt. Velkommen ombord, landkrabber! Det er venner på piratsprog! Abonner for at finde flere videoer. Og bliv her på Disney Junior for at se dine yndlingsserier.